snyder bankerne på den måde via mellem. Er det virkelig sådan noget virkelig spekulære noget, jo? Og penge i skattely og alt muligt. Nu er videoen splittet her. Nej, den er på vej et eller andet sted hen her. Og så har vi den der Boeing 737, den kan man nok følge nu, den er heroppe. Den der kom fra Sofia i Bulgarien. Altså den flyver op her, så når den når herop, så bliver den svær at følge, fordi så blander den sig. Altså den kommer til at dreje den her nordlig, dreje den op her. Over Tyrkiet, så vil den være herop, så kan man altså ikke følge den. Så vil den flyve den vej der, men op til her kan jeg nok finde den igen. Den drejer op her. Så der er en masse fly på vej her. Men de skal nok ikke til Kabul. Der har den der Pakistan Airline er nået hertil. Den skal til Islamabad der. Og vi har den der skumle bud hjemme, der holder en anden privatjet. En Cessna Citation 560, den forsvandt lige fra transponderen her. Så der er en sådan luksus privatjet mere i Kabul, og sikkert også andre forklarer, jeg ved ikke alle fly, der er her. Og vi har sådan en lille propelfly, den også flyver op der, så drejer den til venstre ind over her, så forsvinder den. Så der er altså to af dem her, to Cessna 208B, de flyver, kan nok flyve lidt over 1500 km og sådan noget. Ikke 2.000, men det kan flyve langt, kan flyve over 1.000. Der er ikke mange mennesker der i, og så der er nok mange, der er nok fyldt op med mennesker og alt muligt, penge og guld og hunde og børn og kvinder. Der er nok nogen, der har lejet dem. Men den får nok flyve tværs over her, så den flyve til Turkmenistan et eller andet sted. Kan være, der er en lille lufthavn her, som ikke er med der. Jeg tror ikke, den kan flyve helt derop. Det kan den ikke. Nå, nu ændrer den kurs igen, den her. Den er nået til grænsen til Iran, så simpelthen så ændrer den kurs. Den er ude af Afghanistan. Det kan godt være, at den vil til Dubai. Men hvorfor den gør det på den måde? Altså hvis den flyver lige ud her, så kommer den ned til Mellemøsten, Dubai her. Det er hernede til Abu Dhabi og Bahrain og sådan noget. Nej, Bahrain, Qatar, også Kuwait. Dubai ligger her, så skal den da i hvert fald ændre kurs, den er heroppe. Den flyver ind over Iran her. Og så kan den ændre en kurs igen. Den er nok hernede. Så nogle af de der små, ikke nok ikke til Saudi-Arabien, så en af de her. Dubai og et eller andet. Qatar. Eller kan det simpelthen være, at det fly der, de snakker om, at der er en forhandlingsdelegation fra med vicepræsidenten, der skal til Qatar med at forhandle med Taliban, på det var de fly, der skal stadig. Men det kan simpelthen det være det fly. Hvis det fly flyver til Qatar her, Qatar, til Doha, og skal forhandle med Taliban, det kan være det fly. Men hvorfor flyver de så ikke bare over her? Hvorfor flyver de så over her? Det er sådan mærkeligt. Jamen, så skulle de bare have fløjet lige ud her, jo. Der. Og så til Qatar, det vil være direkte vej, jo. Det er måske for at undgå at blive skudt ned af Taliban. De har nok luftværnsraketter eller sådan noget.
De har luftværnsraketter. Det er jo vicepræsidenten. Det går godt, at de har lyst til at skyde ham ned. Så det går godt, at de har taget den over der. Og så den vej rundt, noget lignende der. Ja, Qatar, den har sådan en retning, det har den. Så den let retning, så skal den lige ændre kurs igen. Men den flyver i 28.000 fod der. Og 750 km i timen. Så det er nok et fly, jeg skulle holde øje med, men min idé var lige at lave nogle mindre dele. Nu har jeg lavet en stor fuld del. Og den her, det tager jeg så langt inden af dernede, så tænk på, der skal ikke så meget der. Den der Cessna Grand Caravan, den vil dreje til venstre ind over der. Og i lufthavnen er der to kæmpe store. Karmær Airbus 340, der er to kæmpe store af dem. Den ene holder der, den anden er om en helikopter. Vi har en anden en under her, jeg kan klikke på. Nej, det er to helikopter, og så er der to store Airbus 340. Der er ikke noget på. Jeg tror simpelthen, jeg vil prøve at holde øje med så den der lige så Cessna, men det er nok ikke den der regeringsdelegation, så nok det der fly her. Det her, det vil jeg lige holde øje med her. Men jeg tror simpelthen, jeg gør det, jeg bruger det her kamera til at lave nogle små dele, 5-10 minutter, når der sådan sker mere, så lige jeg kan lige putte strøm på 10 minutter. Så vil jeg lige tømme hukommelseskortet.